I denne video skal vi se nærmere på vores multimeter. Vores multimeter er det måleinstrument, vi bruger, hvis vi skal måle spænding, modstand eller strøm i et elektrisk kredsløb. Når vi kigger på multimeteret, kan vi se en stor skærm på venstre side, og vi kan se en mængde knapper på højre side. Imidlertid er det relativt få af knapperne, vi har brug for i vores daglige brug af instrumentet. Endelig kan vi se, at derude til højre er en række kontaktpunkter, som vi skal se lidt nærmere på. Kontaktpunktet, vi ser yderst til højre i midten, er vores vigtigste kontaktpunkt. Det skal vi bruge, uanset hvad vi skal bruge multimeteret til at måle. Det er, om jeg så må sige, vores referencepunkt, og det vil vi normalt forbinde direkte til referencepunktet, det vil sige minus, på vores spændingskilde. Skal vi måle spænding, eller skal vi måle modstand, så skal vi bruge kontaktpunktet i øverste højre hjørne. Det er også markeret med et volt og et ohm-symbol. Skal vi derimod måle strøm, så skal vi benytte et af de to kontaktpunkter i den nederste række. Forskellen på de to kontaktpunkter er, at det ene kan tåle op til 3 ampere og måler meget præcist, mens det andet kontaktpunkt måler lidt mindre præcist, men til gengæld kan tåle op til 10 ampere. Når vi skal vælge, hvilken funktion vores multimeter skal have, så anvender vi knapperne i den øverste række. Når vi skal måle spænding, så bruger vi knappen yderst til venstre. Den er også markeret med bogstaverne DCV, som står for volt jævnstrøm. Får vi behov for at måle AC volt, og det gør vi i nogle af vores øvelser, så skal vi bruge knappen i midten, og skal vi måle modstand, så bruger vi knappen længst til højre, der også er markeret med et ohm-symbol. Når vi skal måle strøm, så bruger vi også de to knapper længst til venstre, men vi anvender først skifteknappen, shift, og så den pågældende knap. Lad os nu udføre en simpel måling af en elektrisk spænding. Jeg har på forhånd indstillet vores spændingskilde til at give en spænding på 5 volt. Jeg har naturligvis ikke tændt for spændingskildens output, i det vi først skal forbinde ledningerne, inden vi påbegynder målingen. Jeg begynder med at forbinde den sorte ledning til minus på vores multimeter, og jeg forbinder den anden ende af den sorte ledning til minus på spændingsforsyningen. Jeg er nu klar til at forbinde den positive forbindelse, og jeg begynder igen med multimeteret, hvor jeg forbinder den røde ledning til plusinputtet, og jeg forbinder den anden ende af ledningen til plus outputtet på spændingsforsyningen. Jeg er nu klar til at foretage målingen. Jeg har indstillet multimeteret til at måle jævnstrømsvolt, så jeg tænder for spændingsforsyningen. Vi kan nu direkte aflæse spændingen på skærmen på vores multimeter, i det vi jo på forhånd havde indstillet multimeteret til at måle jævnstrømsvolt. Hvis vi ser godt efter, kan vi se, at displayet er forsynet med op til 7 betydende cifre. Det betyder ikke nødvendigvis, at instrumentet måler med den præcision, og under normale omstændigheder vil det ikke give mening at angive et resultat med mere end 3 eller maks 4 betydende cifre. Lad os nu prøve at anvende vores multimeter til at måle modstand. Jeg har på forhånd forbundet modstanden til et sæt klemmer og et sæt ledninger. Jeg er nu parat til at forbinde mine ledninger til multimeteret, og igen tager jeg den sorte ledning og forbinder til minus, mens jeg tager den røde ledning og forbinder til plus. Jeg ved naturligvis godt, at en modstand kan måles uafhængig af definitionen af plus og minus, men for god ordens skyld holder jeg fast i den valgte farvekode. For at afslutte målingen, der mangler jeg blot at vælge knappen markeret med ohm, således at vores multimeter måler modstanden. Vi kan nu se, at modstanden er på 0,100 kiloohm, eller udtrykt i rene ohm, 100 ohm. Den sidste funktion, jeg vil illustrere på vores multimeter, det er måling af strøm. Når jeg skal måle strøm, så skal jeg huske, at det er et andet sæt kontaktpunkter, jeg skal bruge. Jeg skal med andre ord ikke længere bruge terminalen øverst oppe, men i stedet skal jeg vælge at bruge en af de to nederste terminaler. I den her måling vil jeg vælge at forbinde min modstand på 100 ohm til en spændingskilde på 5 volt. Jeg forventer derfor en strøm på 50 milliampere, og jeg mener derfor, at det må være sikkert at anvende kontaktpunktet til højre, der giver mig den mest præcise måling. Jeg har nu modstanden, som jeg vil måle strømmen igennem, liggende foran på bordet.
Jeg har forbundet den til spændingskilden, der skal levere de 5 volt, på den måde, jeg normalt ville gøre, hvis jeg udelukkende skulle forsyne modstanden. Da jeg imidlertid skal måle en strøm, bliver jeg nødt til at bryde kredsløbet. I det jeg skal huske, at et ampermeter skal sidde i serie med det, jeg gerne vil måle strømmen igennem. Jeg vælger i det her tilfælde at bryde kredsløbet ved at pille den sorte ledning af modstanden. Den sorte ledning forbinder jeg i stedet til minusinputtet på mit måleinstrument. Jeg forbinder nu en tredje ledning til det punkt, hvor jeg afbrød den sorte ledning, og den ledige ende af den blå ledning kan nu forbindes til amperemeteret. Det har jeg nu gjort. Vi er nu klar til at indstille vores multimeter til at måle strøm. Igen skal vi bruge knappen i øverste venstre hjørne, da vi kan se bogstaverne DCI, der betyder, at vi måler en jævnstrøm. Da bogstaverne er blå, betyder det imidlertid, at vi først skal trykke på knappen Shift, og dernæst på den ønskede knap. Multimeteret angiver nu strømmen igennem modstanden. Lige nu kan vi se en meget lille strøm, i det vi ikke har tændt for vores spændingsforsyning endnu. Tænder jeg imidlertid for spændingsforsyningen, kan vi se, at strømmen nu bliver angivet med op til 7 betydende cifre. Den præcise strøm gennem modstanden er således 48,4 mA. På samme måde som det er tilfældet, når vi måler spænding, bør man ikke angive et resultat med mere end 3 og maks 4 betydende cifre. I det her tilfælde ville det altså være fornuftigt at skrive 48,4 mA. At en spændingsforsyning på 5 volt og en modstand på 100 ohm ikke giver en strøm på eksakt 50 mA, men blot på 48,4 mA, behøver ikke være et udtryk for, at instrumentet måler forkert, men kan i lige så høj grad være et udtryk for, at modstande normalt leveres med en præcision på et sted mellem 1 og 10% nøjagtighed.